Ja, det er altid rigtig fint. Du skal lige op i toppen af mentorsen, far. Klar? Mm. Fedt. Bliv ved med at filme. Bliv ved med at filme for at se, hvor meget der så er tilbage af den. Prøv at se, hvordan den bare er nede i bunden. Der er nok ikke så meget tilbage bagefter. Ej, der er over. Bliv ved med at filme, så man kan se. Der er i hvert fald røget godt og vel 1,5 liter ud i et hug. Så kan du roligt stoppe den. Hvor det ikke var nede i maven, hva'? Har du det?